Sønderborg Vækstråd tilbyder en bred vifte af tjenester til både iværksættere og etablerede virksomheder. For iværksættere, der har en idé eller overvejer at starte egen virksomhed, eller er måske allerede i gang, tilbyder rådet inspiration, gode råd og hjælp til at finde lokaler. Med hvem skal du tale? Er det Sønderborg Vækstråd, der kan være dig behjælpelig, eller er det Sønderborg Kommune? Hos Sønderborg Vækstråd kan du modtage rådgivning og sparring. Vi kan også hjælpe dig med at udvikle din forretningsplan. Den første torsdag i måneden har vi vores populære iværksættercafé. Mange iværksættere benytter sig af vores fordelagtige muligheder for at få en arbejdsplads hos Sønderborg Vækstråd på domicilet. Iværksætterens indgang til Sønderborg Vækstråd er via Vækstrådets hjemmeside. Er du klar til 1-til-1 sparring? Hvordan kommer du i gang eller videre? 1-til-1 sparring kan være det rigtige næste skridt for dig. Ved at du registrerer dig i vores system, kan du være med til at sikre, at vi kan give dig en så optimal sparring som muligt. Efter du har registreret dig, har du mulighed for at booke en tid online hos vores erhvervskonsulent. Hvis du gerne vil have styr på din forretningsplan, har du mulighed for at deltage i et online forløb med løbende sparring. Efter endt forløb har du en komplet forretningsplan. Du kommer igennem formål med din idé, hvilke ressourcer har du til rådighed, du får testet din idé, gennemgået din forretningsmodel, får lavet målsætninger og opgaver, og til sidst også et overblik over, hvor økonomisk bæredygtig din idé er. Sønderborg Vækstråd har til huse i domicilet på hjørnet af Ellegårdvej og Damgade i Sønderborg. I domicilet er der både etablerede virksomheder såvel som iværksættere. Et af de mange tilbud Sønderborg Vækstråd har til iværksættere i Sønderborg Kommune er vores månedlige iværksættercafé. Når man kommer her i iværksættercaféen, så får man rigtig meget ud af at snakke med nogle andre og møde nogle andre mennesker, dele nogle erfaringer, og så alle de forskellige revisor og markedsføring, der kommer ind udefra og er med til at guide en og hjælpe en videre i den proces. Fordi nogle gange, når man er enkeltmandsvirksomhed og lige er nystartet, så kan man godt gå lidt stå. Men de her iværksættercaféer gør bare, at man lige bliver hævet op igen og er klar på en ny dag. I domicilet er der et helt område målrettet til iværksættere. Vi kalder vores iværksætterområde InnoZone. I InnoZone har du som iværksætter mulighed for at leje en flyverplads. Du har også mulighed for at leje et fast skrivebord, som du har helt for dig selv i InnoZone-området. Har du brug for mere ro omkring dig, har du også mulighed for at leje et skrivebord i et aflåseligt lokale, som du muligvis skal dele med en anden iværksætter. Som iværksætter hos Sønderborg Vækstråd er der mulighed for at deltage i en frokostordning i vores hyggelige kantine. I lejen er der hver fredag morgenmad inkluderet i prisen. Derudover al den kaffe og te, du kan drikke. Du har naturligvis internetopkobling og printer med i prisen. I sommeren 2024 indrettes der et InnoChillZone med sækkestole, hvor du kan slappe af og tanke op. Og der kommer også en sodavandsautomat, hvor du har mulighed for at købe forfriskninger. For at gøre det nemt for iværksættere og de øvrige brugere i huset, påtænker vi også at indrette et Zoom-studio. Her vil der være videolys og forskellige ensfarvede baggrunde, der vil gøre det nemt at optage indhold til Zoom-platformene. Og som lejer i domicilet har du desuden også adgang til domicilets moderne møde- og konferencelokaler. Mødelokalerne finder du placeret rundt om i domicilet. De findes i forskellige størrelser, fra 6-8 personer helt op til 75 til 100 personer. I alle mødefaciliteter er der enten tv eller projektor til rådighed. Book din tid hos vores erhvervskonsulent. Næsten 10 ud af 10 iværksættere, der har benyttet sig af sparring med vores erhvervskonsulent, ville anbefale sparring hos Sønderborg Vækstråd til andre.
Så vi håber, du har fået et indtryk af, hvordan Sønderborg Vækstråd kan være dig behjælpelig med at virkeliggøre din idé og forretning.